Campen den har en form, som gør, at det er let at arbejde uforstyrret. Alle rammerne omkring campen er sat på forhånd. Programmet er skruet sammen sådan af fremdrift, og det gør, at man på relativt kort tid, på 48 timer, kan skabe temmelig store resultater, fordi der er ikke nogen forhindringer undervejs, hverken mentale eller fysiske forhindringer. De har en opgave, de har 48 timer, og de er flere med forskellige baggrund, der skal arbejde sammen om at nå en løsning. Det i sig selv er grænseoverskridende og vil give muligheder, som vi ikke selv ville have fundet på. Vi har stillet en meget konkret opgave, der går ud på, hvad kan man gøre, når man nu har fået 1 million danskere til at bruge e-boks? Hvad kunne man så også bruge e-boks til? Vi synes, det er meget spændende at involvere de studerende i nogle ting, som for eksempel fremtidsscenarier, hvor vi kan gøre brug af nogle meget kvalificerede unge mennesker, men som er uspolerede i forhold til en virksomheds tankegang. Det spændende har været processen, den proces, man har været igennem. Fra man står som totalt uvidende, ved ingenting om, hvad der skal ske, kommer ind og får tildelt en procesguide, bliver sat i en gruppe, skal lige lære hinanden at kende. Og så ellers den proces, hvor man skal lære at tænke på en radikalt anderledes måde, end man er vant til. Det er ikke tilfældigt, hvad de kommer igennem. De kommer igennem nogle trin, som er meget systematisk anlagt, og som sørger for, at de får både en divergent proces og en konvergent proces. Det vil sige, at de kommer ud og rører ved alle de områder, som er relevante at røre ved, for at finde den rigtige idé. Og derefter arbejder de så ind og prøver at tage de idéer ned til et praktisk niveau. Jeg synes, det har været spændende at arbejde sammen med så mange forskellige grupper og så mange forskellige uddannelsesinstitutioner. Så det er jo spændende at se, hvordan vi kan påvirke hinanden, synes jeg. Jeg sidder kun med én kompetence, men ved at jeg kommer i gruppe med en masse andre, som kan så utrolig mange andre ting, end jeg selv kan, så kommer man ind på nogle nye tankegange og får faktisk støbt et rigtig godt produkt sammen. De lege, som vi lærte inde i Planum, kunne jeg bruge til en hel del, fordi i stedet for at skyde en idé ned med det samme, før man egentlig forstår den, så er man tvunget til at gå videre på idéen og bygge videre på den, og så kan man faktisk til sidst godt se, at man måske er på vej i den rigtige retning. Det, jeg kunne tage med mig hjem, det var nogle af de teknikker, vi lærte til at få den kreative proces i gang. Vores studie er meget gruppearbejdsorienteret, og på den her måde synes jeg, at jeg har fået nogle redskaber til også at kunne forbedre min proces i gruppearbejde på studiet. Jeg forventer i hvert fald, at jeg kan tage den viden med mig, som jeg har nu. Hvad skal man sige? Den evne til at gå op på et højere niveau. Være innovativ, tænke mere kreativt, og så senere hen få implementeret nogle forskellige teknologier til de kreative tanker. Nogle af de mest interessante ting ved Solution Camp 2006 har været, at vi har kunne holde koncentrationen gennem hele forløbet. Alle 48 timer har vi kunne fokusere på vores mål. En anden ting, det har været de ting, vi har fået ud af det. De idéer, de koncepter og de løsningsforslag, som vi har givet virksomheden med hjem. Der er det faktisk endt med, at de folk i min gruppe, de har udviklet ting, der måtte blive holdt hemmeligt. Og det ved jeg, at der er andre grupper, der også har snakket med deres virksomheder om. Så vi fik slet ikke lov til at præsentere alle de ting, vi havde. Fordi de vil nemlig undersøge, om det kunne blive deres ting i virksomheden. Fremover i virksomheden kan vi bruge det, at vi har lært nogle studenter at kende. De har givet os en masse spændende tanker og visioner og muligheder, som vi kan tage med hjem og prøve at arbejde videre med. Jeg har fået 2 store, stærke, gode idéer med hjem, og der er helt klart idéer i det her, som kan bruges. Det er en god idé at lave en camp, fordi det er meget mere intensivt af den normale undervisningsteknikker. Det er en god idé at lave camps på grund af, at man får et tæt kontakt til nogle virksomheder. Det har været rigtig udfordrende at få en konkret opgave fra virksomheden, og så kunne give dem noget, de kan bruge til noget hjemme i deres virksomhed nu her.